Hvad så allesammen? Velkommen til Krause FIFA, velkommen til en ny serie, vi starter på min kanal. Serien er altså, som I nok kan se på titlen, en pack and play, og det er ikke bare en hvilken som helst pack and play, det er altså en pack and play mod FIFAMAT.dk. Hvis I ikke allerede kender FIFAMAT, så er der link til ham nede i beskrivelsen. Det som serien egentlig kommer til at gå ud på, det er som sagt en pack and play. Hvis I ikke ved, hvad en pack and play er, så er det, at både mig og Matt, som er med i serien, vi åbner nogle pakker, og ud af de pakker skal vi så sætte et hold. Og det hold skal vi så bruge til at spille mod hinanden med. Så sådan det egentlig kommer til at foregå, det er, at vi åbner fire pakker i den her serie her. Vi åbner en premium guldpakke, en normal guldpakke, en premium sølvpakke og en premium bronzepakke. Og alle de spillere vi får i de fire pakker, skal vi så bruge til at sætte et hold. Så det gør vi begge to hver. Så spiller vi to kampe mod hinanden. En kamp på min kanal, som I ser nu her, og så den anden kamp spiller vi på FIFA Match kanal, som I så kan finde link til nede i beskrivelsen. Og det er egentlig sådan basic, hvad det kommer til at handle om. Det der så også er, vi har tilføjet for at gøre det lidt mere spændende, det er, at taberen han skal så lave en udfordring. Det vil sige, i den her omgang har vi bare valgt en meget simpel udfordring. Taberen i den her episode her, skal altså i næste episode nøjes med at åbne to normale guldpakker. Det vil sige, i stedet for at åbne en premium guldpakke og en normal guldpakke, så åbner han altså to normale guldpakker, og så selvfølgelig premium bronze og sølvpakken. Så taberen har, hvad kan man sige, en mindre fordel, og vinderen for har en lidt større fordel til næste episode. Men det der så kommer ud på, til at gå ud på efter det, det er at efter hver episode, så skal I, jer der ser videoerne, I skal foreslå de hvad kan man sige, challenges vi skal lave. Så det vil sige, efter den her video her, så kan I gå ned i kommentarerne både på min kanal og også på FIFA Match kanal, det er lige meget, og så skrive de forslag som I har til hvad man kan gøre som en challenge til næste episode. Og den bedste challenge, eller den challenge med flest likes, bliver så den som vi laver. Så ja, mere der ikke er rigtig andet at sige, lad os bare komme direkte i gang. Jeg tror så bare for mit vedkommende starter vi ud med de allerbedste pakke her. Det vil sige premium guldpakken for 7500 coins, er det ikke FIFA point. Så ser vi hvad vi får her i. Bum. Bum. Det var godt nok skidt, men okay. Ja, vi gemmer selvfølgelig bare alle spillerne i klubben her. Og så er det videre til næste pakke. Her kan vi så se den normale guldpakke. Vi fik ikke nogen rare før i premium guldpakken, hvilket er rigtig, rigtig skidt. Og det ser heller ikke ud til, at vi fik nogen rare her. Nej, desværre, vi fik Falke, Soriano og Jurado. Ikke så godt. Så det videre til sølvpakkerne her. Først premium sølvpakken. Kan være. Jeg har ikke engang mærket sig rigtigt, at vi fik de andre pakker, om vi fik nogle målmand. Og det ser faktisk ikke ud til, at vi får nogen overhovedet. Og så til sidst videre her til premium bronzepakken til 750 coins. Bum. Vi får altså, vi får faktisk en målmand her. Okay, jeg ved ikke som sagt ikke, om vi fik en målmand i en af de andre pakker, men hvis vi ikke gjorde, så hellere have en målmand, der er lort, end en målmand, der slet ikke er målmand. Fordi hvis jeg ikke fik ham her målmand her, hvis jeg, det ved jeg ikke allerede, om jeg fik gjort klart nok, da jeg forklarede reglerne, at hvis man ikke får en målmand eller en spiller på de andre positioner, så må du bare bruge de spillere, du har. Det vil sige, hvis jeg ikke havde fået nogen målmand, så skulle jeg bare bruge en angriber på målet eller sådan noget. Det var ærgerligt. Men anyways, det var pakkerne. Lad os se, hvad vi kan sætte af hold. Yes, her kan vi altså se den formation, vi kommer til at gå med. Det er altså en meget klassisk 4-3-3, fordi jeg tænker, vi har faktisk spillere på de fleste, altså rigtige spillere på de fleste positioner. Vi kan se, vi har selvfølgelig angriberen der. Vi har også på højre ving Falk, der faktisk får fuld kemi på grund af hans link med Zapata og Soriano der. Så har vi selvfølgelig vores venstre midt, Jurado der, og så vores forsvar ser, ja, det er nok holdet svagt link. Vi har faktisk fuld guldspillere på de to, altså på midtbanen og på angriberne. Men nede i forsvaret, der er altså lidt tyndt. Vi kan godt nok se, at vi har en venstreback og en centerback, men så kører vi altså også med en CDM og en venstre midt på højre bakken der, og så en rigtig, rigtig, rigtig skidt målmand. Så det bliver meget spændende at se. Vi har også selvfølgelig Koval hæve på bænken. Grunden til, at jeg ikke tog ham, det er fordi, at jeg tænkte, hvis jeg skulle have ham op i angrebet, så ville det blive lidt for besværligt. Det var derfor, jeg kunne valgte kun at gå med én angriber her. Der er sikkert meget bedre formationer, jeg kan sætte her, men det er selvfølgelig ikke noget, jeg vil gå alt for meget op i her. Det handler selvfølgelig bare om at spille og have det sjovt, så ja. Lad os bare komme direkte ind i kampen. Alright, vi kan se, vi skal altså ind i første kamp her. Vi kan se, han har inviteret mig. Vi er altså inde her. Vi kan se hans hold her. Wow, mit hold er meget højere rated. Og jeg er også mere kemi end ham. Well, lad os se hans hold. Oh my god. Han har faktisk en rare. Han har faktisk, er der fire rare guldspillere? Pereira og Bernard. Oh my god, og hans forsvar er jo godt. Og han har en guldmålmand. Oh my god, det her bliver svært. Here we go. Shit, så er han igennem der. Prøv at sweat den. Oh my god. Hvordan brændte han den der? Så lad roligt tilbage til boldmanden. Ah, come on. Ej, den var læst den der. Den var læst. Ned at takle. Ned at takle.
Jeg bryder mig altså ikke om det der med, at vi ikke rigtig kan få taklet. Okay, det... Nej, det kan vi så godt der. Oh, fuck, sådan igen. Er der offside der? Der er ikke offside der. Sådan foran 1-0. Vi kan ikke rigtig gøre så meget. Hans hold er langt bedre. Det er faktisk mærkeligt, fordi da vi var inde, da vi skulle møde hinanden, der stod der, at mit hold var lavere, eller mit hold var højere rated end hans. Men alligevel havde han de bedre spillere. Jeg ved ikke, om det var under bænken, men okay. Overliggeren der. Der er vi rigtig, rigtig heldige. Kan vi køre kontra nu? Det er en god aflevering op til Falke. Videre der til Jurado. Prøver at finde Zapata i dybden der. Kom on, Zapata. Jeg ved ikke, hvad var det? Hvad var det? Nu har vi der i dybden. Jurado, kom så. Det er lidt ærgerligt, at når vi får bolden herude, at Zapata ikke løber med. Men vi skyder selv med Jurado og får et jumpspark. Okay, fint. Det er lidt ærgerligt, at Zapata ikke rigtig gider at gå med ind over, når det er. Wow, hvorfor tager min målmand? Ligger Falke ind over den her. Hvem har vi der? Zapata. Jurado. Kommer igennem der, Jurado. Kommer udenom der, Jurado. Come on! Nej! Nej, hvordan kan jeg ikke score på posten der? Den falder jo lige for benen af ham. Okay, 1-0 til ham ved halvlejen. Fuck, så stiller han manden lige foran der. Kommer videre til Tøse. Så kører han kontra. Skal vi ind og satse taklingen der? Nå, det gør vi. Rigtig godt satset. Der i dybden til Jurado. Kommer udenom spilleren der. Kommer udenom der igen. Udenom der igen. Jurado tager hele turen. Ja tak, det lækker tur af Jorano. Klasse med. Og den er sådan lidt langsomt gennemt i dag igen. Det er lige ved at blive taget til sidst. Forhold til sandt nemlig i det. Skud bolden op der til Zapata. Vinder ikke bolden, vi har den stadig. Inderen i dybden til Falke. Come on Falke, endnu en med målmanden. Chipper ham der, kommer ikke rigtig forbi ham. Ah, det er godt taget af Lindegaard. Så han igennem der, Peter, ja, det kan jeg ikke lide der. Ikke lige han kommer udenom der heller. Det er rigtig farligt det her. Målmand. Den misser han på grimmeste vis der. Der er vi altså heldige. Det er vigtigt taklet det der. Så er det inderen. Skal vi prøve Selchuk klangskud? Skulle vi prøve det måske? Tag hele tur med Selchuk der. Kommer udenom der. Udenom der igen. Selchuk. Nej, kom igen. Kom igen. Ellers en lækker tur han får taget sig der. Så er det Falke. Frisbark til os der. What? Hvad? Rødt kort for hvad? Okay. Okay, ja, han stoppede ham godt nok, men rødt kort? Ja, okay. Londono der. Come on, Londono. Så er det sidste chance nu. Så er der manden af der. Et indlæg der. Der er frisbark. Okay. Så, nu er det sidste chance. Eller sidste chance i kampen her. Prøv bare at lægge den indover. Lad os se, hvad der sker. Dem har vi lige der. Nej! Og det var sidste chance. Det var så tæt på, at vi fik den der. Og den ender altså 1-1 kampen. Rigtig, rigtig, rigtig spændende kamp. Jeg synes godt nok, vi havde lidt flere chancer i den halvleg. Jeg synes godt, vi kunne have fortjent sejren. Måske ved at næsten gå lige så langt at sige. Men stadigvæk fin kamp. Rigtig, rigtig, rigtig spændende. Og det var så sjovt. Det er meget sjovt at spille med det her hold her, fordi der er bare ikke noget, der hænger sammen overhovedet. Men ja. Det var sådan set det for den her episode her. Vi spiller som sagt 2 kampe, det vil sige, at den anden kamp, den kan I finde nede i beskrivelsen, der er link til den anden på FIFAMAT.dk's kanal. Og siden at den første kamp jo her blev 1-1, så vil det faktisk sige, at vinderen af næste kamp, han vinder episode 1. Så ja, selvom min del af episode 1 er færdig, så er episode 1 faktisk langt fra færdig nu. Der er som sagt den anden kamp på FIFAMAT's kanal. Så ja, gå ind og tjek kampen ud, se hvad den ender, og smid selvfølgelig et like fra mig af også. Husk selvfølgelig, som jeg sagde i starten af videoen, at I skal skrive ned i kommentaren et forslag til, hvad taberen af næste episode kan gøre som en challenge. Det kan være hvad som helst. Selvfølgelig ikke. Det skal være noget inden for selve spillet. Det vil sige, det skal ikke være spis en chili eller sådan noget. Det skal ikke være sådan, men det skal være noget i spillet. Noget, der kan gøre det sværere at spille selve vores kamp mod hinanden. Men ja. Igen, tusind tak for det alle sammen. Husk som altid at like videoen, hvis I nød den. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses.